Hey, det er Gamer Gaming her, og vi spiller et kamp, vi er lige begyndt, og vi spiller med Sune. Det er mig. Fuck! Nej, dårligt. Nej! Olle, bare dø. Nej! Jeg vil dø. Nej! Fuck! Hallo, går du bare? Jeg går B, så får vi plantet bomben. Har du bomb? I have the bomb. Ja, jeg har Sune. Gå B! Jeg har 34 HP. Plant. Så får jeg også penge for at blande. Hey, der, pas på, gem dig der. Ja, godt. Hvis vi vinder den her runde. Se hvis han er fuser. Prøv lige at se stille. Der kommer en. Hvor? Du kan høre dem. Go. Nej. Hvad fuck skal jeg gøre, man? Det var 4! Fucking! Hvad fuck skal jeg gøre? Ej, hvor var vi dårlige. Prøv at tænke på, jeg fik næsten vundet på LOL! Vi lader straffe sin teammate. LOL. Ikke køb noget. Kun køb tech og armor. Go A, please, and don't... Jeg gider ikke købe. Don't rush, please. Don't rush. No. I go away. We all go A. And don't rush, just wait for them. Hold shift. Hold shit. Og jeg er nok til at tale rimelig meget engelsk. Nej, push engelsk, fuck. Push shift, mener jeg. Yes, der er en gun. Jeg fik en P90. Yes, godt. Hvorfor satan? Shit. Min egen teammate skød mig. What the fuck did you shoot me, you fucking gay? Fuck ham, han skød mig, man. Hallo, sig ja til det her. Hallo, sig ja til det her, jeg skriver. Nej, vi skal ikke. Nej, sig nej. Say no. No, please. So. Sorry, say no. Ham der skal ned. Oh, boy. Say yes. No. No, say no. Jump in city. Det var ikke meningen, det var ham. Det skulle en anden. Jeg er ikke først afstemning på min side. What? Er vi de eneste, der har fået kill? Wow. Og jeg gjorde det med nok. Ikke gå endnu, Sune. De kan ikke få den. Han kan stadig noget diffuse. Han kan godt noget diffuse. Okay. Jeg vil ramme med en. Fuck, men du er heldig. Yeah. Jeg har købt AK. Jeg gider ikke købe endnu. Jeg har købt AK. Hvad? Go B. Gå bi. Jeg køber scout næste runde. Ej, vi har egentlig et dårligt team. Der har kun været 3 kills på vores team, og der har været... Hvordan kan ham der med assist? Der er 7 kills på deres team. Kitchen. Og der er 3 på. Shit. Jeg har ind i smoken. Jeg kom ind i smoken med mig. Jeg er inde i smoken. Ej, smoken gik væk. Rush! Go plan. Hallo, Sune, boost mig herovre. Boost mig her. Nej. Sæt dig nu ned. De kan ikke få den. De kan ikke få bomben. De kan ikke... Nej, man kan ikke blande det der. Pis, man kan ikke blande der. Det var ellers et godt sted at blande den. Man kan nemlig ikke nå det mega godt. Så hvis man er selv, så er det bare sådan... Fuck. Shit. Lort.
Så er det bare sådan... Nå. Kitchen. Nej. Fuck, du køjser mig, man! Fanden. Det gør jeg sgu. Åh! Shut up, jeg bare dræber. Holy fuck. Hallo, prøv at se, jeg har 10.000. Jeg har 10.000. Jeg har 67. Go be again. Nå. Go. Hvorfor er der ingen, der kan finde ud af at tale engelsk? Det forstår jeg Ellers så er det bare en dårlig mic. rigtig dårligt. Hvordan kan jeg være den bedste med... Gå nu! No fucking block! Time, guys, time. Er han fucking idiot, eller hvad? Oj, Fik ham. Jeg prøvede at lave wallbang. Dumt. Gå bi. Okay, direkt. Den tager jeg. Hvad fik du? one. Der er en af de der, hvor vi kom fra. Og jeg har 1 HP. Kitchen, help. 1 HP. Ja, jeg skal nok. 1 HP. Godt så. Åh! Jeg havde 1 HP. Hvad fuck skulle jeg gøre? Prøv at tænke på, at jeg overlevede. Don't shoot me, I have 1 HP. Jeg havde 1 HP, Sune, jeg overlevede. Fuck, man. I go middle. I go mid. Can I get the bomb? Bomb. Marco G, give me a bomb. Okay, now. Oh. I go middle. Fuck, alle går midt. Okay, all go midt. Jeg går fandme også midt. Vi er fucking lidt. Go away. Go away. Hey. Go away. Go away. Her, connector. Connector. Kill connector. No. Go plant. Nice. Go plant. So help. Help. Go plant. Go plant. I have CT. Jeg ligger bare sådan et sted her. Connector clear. Fuck er det der, jeg skriver til mig? Liverpool Manchester City går snart i gang. CT. Hallo, der er en CT. Go. Han defuser! Oh my gosh. Nej, gå og lav, du slår. Nice. Yeah. Go. Nej! Nej! Altså, hvad skulle jeg gøre? What do you do? I couldn't see him fucking. Drop me. Okay. No. Fucking bye. No. Drop me. Drop me, okay. Go away. Bomb, go away. Er han idiot? Eller er han bare spasser? Jeg passer med fuck. Han er... Hey! Ej, hvad laver du? Nej, hvis får der nogen kollektor. Oh my god. Shit. Han prøvede at sovs os. Han prøvede fucking at sovs. Fuck. En idiot. Hvem skød efter mig? Lol. Nå. Whatever. Fuck. Bagfra. Det er holdet. Hold. Ej, kollektor. Det hjælper ikke det der. Du kan ikke ramme det der. Granater kill. Ej, slet ikke. Ja. Ej. Jeg tror lige du ramte ham. Jeg tror det var dig der fik ham. Nej, der kom Fuck, jord jeg har op. mange penge. Der kom jord op af hans hoved. Jeg har fucking mange penge. Jeg havde fuld bag lige før.
me. Push over, Jerk. And purple, if you're going mid, drop the bomb then to another. No, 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 no. Fucking dum. Ej, så ramte jeg ikke. Nice. Jeg ramte en centimeter fra. Fucking shut up. I'm fucking better than you. Oh. Good play. Wow, Marco, you're so good, huh? Wow. Oh. Wah! And Marco, you're saying you're so good, huh? Shut up. You fucking shut up self, mate. Fuck ham, man. Go A. Heal, Jeg overvejer, om jeg bare skal skyde ham. heal. Gå af, gå af, gå af. Heal. Hvorfor går du så på B? Jeg laver purple. Det var de andre. Hvad? Nej. Så de kan dræbe ham. Godt. Oj. Wow. Åh. Du kan ikke ryge ud. Nej, men hvorfor? Du skal stemme ham der Mama Kasim ud. Why kick me? Stem ham der Mama Kasim ud. Han har også skudt mig. Han har dræbt mig. Because you don't throw. No. Jeg har købt revolver! Jeg er selv ved at skrald. Jeg har skrald med revolver. Jeg er sindssyg med revolver, det er sindssygt. No, Okay, Gobi. okay dude, hvis jeg laver freestick til nødskubber, og jeg... Gobi. dræber- Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg lige vendte mig om. Lol, kom nu. Hvorfor er han så langsom? Shit, jeg vil tage på skud med teammate. Kom B. Gå flank. Fucking hell, man! go plant. Oh, man. Green. Åh, Oh my shit. Fuck, du er en god med de. One kitchen, kitchen. Du har ikke engang... Du har 8 kills. Du har 2 kills med mig, men jeg har 3 assists med dig. Jeg er også blevet den bedste 2 gange. Du bliver den bedste i den her runde. Du har dræbt 3. short. Short, Connect. short, short, short. Mm. Green, short. Fucking... Oj! House. What? Stay there. He's Run. trying to defuse now. Run! What are you doing? No. Ej, hvor er han dårlig. Gider ikke engang til at købe. Jeg ved, du skal sige ja til det her, jeg siger nu. Du siger ikke noget. Ja! Sig ja! Hov. Ey! Lol, det vidste jeg ikke engang. Gå af. Ah! Hvad laver du? Jeg kommer og hjælper dig. Jeg fik ham. Bare kom, jeg fik ham. Nej, så bliver jeg dræbt bagfra. Kom der nu. The bomb is down. T-spawn. Someone go T-spawn. Hvor står han henne? Altså, tag bomben. Han står til venstre. Han gemmer sig. Tag bomben bare og løb. Løb! Bare løb! Gå af. Hurtigt.
Hallo. Det gør. Jeg behøver ikke, jeg har en. Jamen, du ved, der var 1 minut tilbage. Ja, der har man masser af tid. Det tog sådan 15 sekunder at gå derhen eller sådan noget. Jeg fik en M4, vigtigt Guardian. Go A. Jeg tænker, der kun er gået 10 minutter. Go A. Go away, go away. Lige købe. I er alle sammen uenige. Orange, go away. Orange er fucking stupid. Jeg kaster flash. Jon. Jeg kaster flash. Frem. Gå plant. Jeg ved godt, What the fuck, Orange? What the fuck? Jeg skal nok tage ham. Hvor Hvor fuck er de? Plant. jeg er godt nok bange. Jeg prøver at holde kitchen, så de kommer derfra. Hvor Jeg fuck tror, er det de bliver henne? kendt. Jamen, Jeg det var tror, bare- det er helt Jamen, de kunne have været kommet derfra. Connector. Ui, der var en hernede. Godt så. Jeg fik 4 kills. Hvad laver du? Du havde ikke fået ham, altså ikke. Men jeg stod helt fri, og han havde dræbt mig, hvis jeg ikke havde taget ham. Ja, jeg ville hellere have set dig være død. Okay. Måske ikke lige. Go B. Go B. Hvor er han dårlig, ham der Kasim. Flasher. Jeg holder midt. Rush. Wow. Go plant. Jeg fik en med teknik. Fuck! De kommer fra det der window. Sune, du kan godt være med. Ja, der. Ej, ikke shows. Hvad var der? Hvad er det for en dig, du har? Må jeg se din dig? Må jeg lige se din dig? Må jeg ikke se din dig? Må jeg lige se din dig? Prøv lige vis din dig. Den er grim. Ja. Lol, nu er det mega vildt. Jeg fik 4 kills. Og du fik et med sauce og et med grenade. Jeg ved Det gjorde der. Hey. What the fuck? Gør ingen mening. Lol, runden. Vi går midt. Vi går midt. Fuck. Ja, så ham der Ollie. Jeg vil gerne flække det. Der blev bashet der. Jeg går lige ind foran. Jeg står lige her. Gå i. Hvem fuck er det, der smider... Sorry, Lol. Han hoppede ind foran mit skud. You drum. Det var kun en. Go plant. Jeg kan du så ikke beskytte mig. Hurtigt beskyt. Jeg når lige at plante. Jeg skal lige have nogle sounds på. Oj. Dude, De står deroppe. Ej, du tog mig. Løb. Okay, gå op nu. Oj, og gå op nu. Han diffuser. Okay. Nu er jeg ikke sikker, men det er godt, du gjorde det der, fordi det kunne godt være, hvis det er noget længere, så sådan... Nej. Jeg håber ikke, han har diffuse hit. Det har han. Ikke. Jo, han har. Nej, det havde han ikke. Sorry guys, my internet's the best in the world. No problem. Hvad sagde han?
Han sagde, at hans internet ting. Åh, jeg Og så, hørte- han var gået ud, så. Fordi jeg hørte ikke lige, hvad han sagde. Jeg gad ikke høre til at høre, hvad han sagde. Jeg håber fandme, vi vinder det her kamp. Og der er ikke engang været halvleg endnu. Oh shit. Jeg er så god, mand. Det er faktisk rimelig gode stats. Men hvis jeg, Jamen, bare får, hvis seriøst. jeg bare får et assist eller et kill, så ligger jeg på første plads. One mid. One down, one down. Han hoppede. Ja. Går lige ind. Ej, jeg tør ikke lige. Jeg tror. Hvem Ej, så flasher du. du er ikke mig, sig det bare. One shot. One shot. Nice shot. What? Jeg ramte ham jo. Du der står deroppe ved... Ej! Shit. Der var, Du en, sagde ikke, jeg havde skadet mega... Jamen, der er også en, der stod derom. Kunne du ikke se, der var en, der står på sidet nu? Ham havde skadet 65. Jeg ved ikke, om jeg dræbte Ham der, nogen. ham der er nummer på førstepladsen for Jeg deres rykker. hold. Ham der er på førstepladsen for deres hold, Igor. Fuck, han Op hætter på midt, godt. op på midt. Ham der på førstepladsen på deres hold. Kæft, han hætter godt. Han hætter kraftedeme godt. Kom, vi går af. Hallo, kom bumpen af. Op på midt, op på Bumpen midt. af. Nej, bumpen af. Du er bumpen af, så snyder vi dem. Oh, nice. Åh. Jeg flash. Er du af? Ja. Hvor er det dårligt, mand. Save mig MVP, please. Save mig MVP, please. Nå, det er sidste runde. Last round. Jeg fik 3. Jeg fik et assist. Fik også 4. Ja. Fik 4. Så går jeg på førstepladsen. Wow. Det er flere og flere sidst. Ikke køb med stånden. Heller ikke om. Jumper. Ej, så køber ham hvad fandme. Det er lige meget. Er du dum? Husk, den er jo fucking OP, man. I go mid. Yes, jeg har revolver. I go away. I go A, and the rest of you goes B. Yep, good. Always free A and 2. Det er godt, vi ikke har sådan nogle Jeg går sugar. derop, Sune, jeg går derop, jeg går... Please, Nej, det var ham please, der. one Lort. B. One B, please. Please go. I think it's B. Yep, it's B. It's B, go B. It's B, go B. Ah, Er der mange, der dør? nej. For deres hold dør. Ah, Hvem skyder mig? Sorry, please. Sorry. Ah, Okay? ah. side. B, B. Side. It's on the side. Oh, shit. Nice. Marco, why the fuck did you kill me? Marco, why did you kill me? Jeg køber ikke. Jeg bliver smidt ud snart. Hvorfor? På grund af hvad? Fordi jeg må ikke ramme flere teammates, så jeg skal bare være lidt forsigtig nu. Du skal bare... Jeg kan godt klare det, så. Jeg skal nok sige, hvis jeg går ind foran din skud eller sådan noget. Alright. Kom, vi går B. Halle, vi går B-zone. Kom nu. Nej. Farligt ved alle på... Der er... Ja, det er B. It's B. It's B. Okay. No. Jo. It's A. No. Both. Jeg fik en B. B. Jeg har 7 HP. Go B. Jeg har 7 HP, mate. Fuck, han for han var klam lue. Nej! One left. Sunan, ja. Nice. Jeg havde 7 HP, jeg fik næsten en af det. Oh! Jeg havde 7 HP, ikke også? Jeg havde 7 HP, ikke også? Så skulle jeg lige til at skyde ham, ikke også? Fordi jeg havde skaldet ham, jeg hørte det der sådan, så rammer man ham i hovedet. Eller sådan. Og så kommer der en anden nej for mig. Det er typisk. Og jeg havde 7 HP, jeg kunne have fået ham. Kom, vi går B. Me and Sonny Killer goes B. Why you buy
Marco, go A. Marco, go A. Okay, man. Okay, jeg er kitchen. Jeg er kitchen. 1 sek. Kig. Er der nogen? Der er ikke nogen. Det er ikke. Eller hvad? Gå i. De er 2. En Marco og Lowly. Øj. Jeg ved ikke engang, hvor der er nogen. Det er sgu heller ikke. For helvede. Nej, jeg ved ikke, om der var nogen. Oj, der var en kitchen, dude. Han har 31 HP. Han står der, hvor når du går ind igennem det der hul der, ikke? Og så står han lige om bag den der sandbox. Dude, hvorfor han står lige om bag den der sandbox? Der. Godt. Han står lige der i den sted. Kan jeg ikke få min M4 næste runde? Kan du selv krybe ind? Jeg må ikke få min M4, dude. Kom bare gå frem, dude. Du har en M4. Nej! Han havde P90, han havde P90. Ja, det er sådan også. Lad nu være. Måske lade være til. Det går. Ved du ikke snart? Fandme, det her kom, det her kraftedemidler var lang tid. Det føles bare som en evighed, det her kom. Synes du også? Prøv at se Jamen, min jeg ser- dejlige dig. Ej, det er næsten taget en time. Ja, ikke også? Det har taget, Eller det var i hvert fald der, jeg tændte min computer. det har taget en fucking evighed, mand. Jeg går B. Jeg er den eneste, der går B. Ja. Jeg sender komme. Godt. Nej, jeg tror faktisk, det er A. Det er A! Jeg bliver fandme for en sikkerheds skyld, mand. Nu går jeg ind igennem den her tunnel og ser... Yes, you fik it! Jeg var bange for, at jeg ramte min teammate. Fin bot. Hvad skal jeg have? Den er fed. Haha, den er fed. Jeg gider ikke have den. Hvor fanden er ham den sidste? Jeg ved ikke, jeg prøver bare at lave noget lyd. Var der ikke egentlig også en AV? Jeg tror bare en saber. Og det burde han næsten ikke. Det burde han jo ikke. Ej, det er A. Der er de to, der De så ham slet ikke. Nej, Jeg tror han er CT faktisk. Shit, der. Fik ham. Han havde også P90, men han ramte ham ikke, mig ikke én gang. Min geek, der er så lækker. Den har 82 kills. Den er lækker. Den er lækker. Kan du ikke lige dræbe mig? Hvorfor? Det ved jeg ikke. Oj, jeg tager på at skyde dig. Hvorfor går alle altid af? Kom med mig, Sune. Jo. Kom nu med mig. Sune, kom nu hen til mig. No! Jeg er fucking alene. Nå, der var ikke nogen. Du Jo, er der var fucking faktisk. alene. Hvad? Nej. What the fuck? Der er nogen, der skyder sin egen teammates hele tiden og sådan noget. Jeg vil tro. Og jeg skadede ham 7 Ej. Oh igen. my god. Hej. Shit, please. Nej, hvad laver du? Hvad var det? Nu ved de bare, hvor du er. Nej. Så du ham ikke? Jeg fik ham. Jeg fik ikke noget til. Jeg fik et kill. Dejligt. Det er bare en, der er god for dig. Ja, ikke også? Der var sådan en, der er god. Det er ham, der er på førstepladsen. Sådan, nu prøver vi C4. Ej, gå væk. Nej, gå B, please. Okay, Jeg fint. gider ikke. Good. Der er 3 A. I'm just looking and then I'm come. I'm good. No, don't. Go. It's B. B. Double suck B. B. No. Nej! You think? Okay, no. Det er safe. Fuck, kan I ikke overleve det? Nej.
Nå, Ej, mand, nu er det det var godt nok tydeligt. heldigt, der var smoket der. Ellers havde der godt nok været død. Ah! Åh, shit! Echo. Jumpscare. Og der bliver der... Øj! Jeg tror altså, du er der. One more. Jeg tror, han er AV. Hvad laver du? Jamen, han var CT ligesom. Så kommer jeg fra den her side af. Det er sgu da meget genialt. Nej! Please få ham. Jeg løber. Nej, der er bare bliv der. Gå tilbage nu. Gå tilbage, han planter. Og han må ikke få lov at plante. Øj, Gulle. Find en taktik dog. Tag hans AVP. Lægger du eller sådan noget? Nej. Jeg vil hellere have Echo. Hvor? Det er forkert. Sådan. Jeg gider ikke. Altså, vi har sindssygt mange monies. Det er sgu da også flere. Jeg har købt alt. Jeg tror også lige at købe den. Jeg går midt med min N4. Okay, Og jeg går med min revolver. Midt. Ah! shit. Åh. Ej! Ej, Sune. Hvad laver du? Ej! What? Jeg ramte ham med Zeus. Ah, pis. Jeg fik ham ellers. Dude, it's Echo! Ja, godt. Han burde godt kunne få dem, mand. Der er to kun. Der er kun to. Jeg skal faktisk en af dem med, så han har kun Jeg har 11 liv. skadet dem. Just wait there. Nej. He's planting. Kill him! Left. 11 HP. Easy. Hvad laver han? Skal jo ikke flashe en død person. Go. No, don't go. It's Go. time. No. Just wait to see if he's coming, and then take the bomb. Jeg hørte en AV, tror jeg. Hvor er bomben? Jeg ved det ikke. Jeg tror, det er den sidste, der er tilbage. Ja. LOL, han blev kicket. Fan. Køb meget af alt, hvad du kan. Det er en af de sidste runder, det her. Hvordan ved du det? Zeus. En af dem, siger jeg. Det er jo ikke sikkert. Næsten. Det er jo ikke sikkert. Vi går midt. De har 2 bots. Sune, jeg smed en flashbang til dem. Godt flyt dig. Hvad laver du? Flashbang over. Var det dig, der gik midt? Nej. Ja, ej. Hvad laver du? Du blokkede mig. Okay. Granater. Hvor var jeg skadet ham, mand? Der er to her. Lige nok til mig. Helt ærligt, så dør han af granaten. Ej, jeg må ikke røre nogen. Jeg vil prøve at søge ham. Ej, hvad prøvede I på? Jeg prøvede at søge, men så fandt jeg ud af, at han var mega tæt på. Eller helt mega langt fra. Gå løb! Nej, pis. Go! You're the last. Gå af. No, just wait with the bomb. Så skal han stadigvæk gå af. Go! Han er der med øen. Don't go. Yeah! På førstepladsen, okay. Ja, det var det Ja. for Gekko Gaming her og Sune. Så vi ses på YouTube. Ej.